Jeg har valgt at have kokkelinjen på Blistrup Efterskole for at ikke skulle leve af nudler hele mit liv. Når jeg skal til kokkefag, eller kokkelinje, eller kokkemok, som jeg også kalder det, så glæder jeg mig. Jeg føler sådan en trang til at skynde mig ned i køkkenet, fordi jeg skal jo ned af kvalitetstid med Anne og alle de andre. Vi får et specielt fællesskab hernede, for vi skal alle sammen sidde og spise det dårlige mad, vi får lavet, eller den fantastiske mad, vi laver. Ja, jeg glæder mig. Jeg synes, det er fantastisk. Jeg valgte at kokkelinje på Blistrup Efterskole, fordi at jeg ville prøve noget andet, end det jeg var vant til. Og så kan jeg godt lide at lave mad i forvejen, og så tænkte jeg, det ville være en god udfordring for mig. Til at starte med, der kunne jeg ingenting overhovedet. Men nu kan jeg sådan lave sådan det mest grundlæggende i hvert fald. Og jeg føler selv, at jeg er blevet god til det. Faget her på Blistrup, det har givet mig evnen til at overleve, til at lave min egen mad, til at skære hovedet af en fisk, til at koge min egen pasta. Så jeg har lært en masse af at lave mad her på Blistrup. Jeg har haft en masse oplevelser sammen med kokkelinjen. Vi har været på Bazar Vest, og vi har været ude og lave smagsprøver til folk, og lavet 3 måltider fra skolen her, og sådan lidt af hvert.